just fine. We'll go up, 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 but I'll fly a little higher. Go up in the clouds because the view's a little nicer up here. Hvordan har du det? Hårdt. Det er hårdt. Helt vildt. Har du det? Super. Du er snart halvvejs. Det er cool. Vi ses deroppe. Kom så, Sofia. Det er fandme toppen nu. Ja. Det er toppen. Det er færdigt. Ja. Det er helt færdigt. Velkommen til. Det var turen. Det er godt på toppen. Mm. Det er fantastisk. Ja. Det bliver faktisk lidt bedre. Hvad siger du? Hvor meget er der kommet op? Hårdt. Men fedt. Ja. Mega fedt. Ja. Er du stærk? Nu. Er øm. Ja. Øm i røven. Ja, nu er du ikke klar. Nej, det tror jeg ikke.